Velkommen til Syddansk Universitetsbibliotek, en del af din faglige hverdag som jurastuderende. Som en del af SDU.dk finder du biblioteket øverst i den vandrette menu. For at låne eller bestille bøger eller artikler skal du bruge et lånerkort. Du kan henvende dig til en af vores afdelinger, eller du kan benytte blanketten under linket her. Du kan søge vores katalog efter de bøger og tidsskrifter biblioteket har, både trykte og elektroniske. Har du bestilt materiale eller vil se, hvornår du skal aflevere en bog, kan du kigge på din lånerstatus. Skriv dit lånerkortnummer og password ind og se, om der er kommet besked til dig. Her har du også mulighed for at forny det, du har lånt. I menuen til venstre er der flere muligheder for at finde bibliotekets generelle services. Under selvbetjening finder du f.eks. en blanket, hvor du kan bestille materiale. Og under biblioteket tilbyder finder du et link til Book en bibliotekar. En service, hvor du kan få individuel hjælp. Som studerende har du også mulighed for at benytte fjernadgangen til vores ressourcer. Du kan finde instruktionerne her. Der findes også en række målrettede ressourcer lige for præcis dit studie. Vælg studiesider og find dit studie via den alfabetiske liste Jura. Her får du en menu med en række muligheder og udvalgte ressourcer. Du kan også vælge fag og herefter jura og finde endnu flere informationer og tilbundsgående ressourcer og informationer til lige præcis dit fag. Du er altid velkommen i biblioteket eller til at kontakte os via mail. God studiestart og på gensyn i biblioteket eller på hjemmesiden.